Mailing. Ost. En so sak. So onderbokse. Dit is goed. Det ved jeg ikke. Så sur røv, altså. Al! Føj, mand! Føj, mand! Har jeg stået og lugtet til en sur røv, mand? Bare et håb. Fortæl mig. Har jeg stået og lugtet til en røv, mand? Fy for helvede, mand.